Jeg vil gerne tale om ligestilling mellem kønnene, verdensmål nummer 5. Jeg synes, at det er meget vigtigt, fordi at kvinder er lige så meget værd som mænd, så de skal have det samme i løn, hvis de har det samme arbejde. Fordi det er bare vigtigt for samfundet. Jeg synes, det er vigtigt, hvis man arbejder på det samme arbejde, drenge og piger, så synes jeg, de skal have det samme i løn, og de skal få det samme. Der skal ikke være ulighed, hvis man kalder det det. Fordi det er der bare ikke plads til i verden, altså. Jeg synes, ligheden mellem drenge og piger er et vigtigt verdensmål, for drenge og piger er lige meget værd, selvom der er forskel.